Skal bare lige se, at der ikke er 2 streger? Har du fået hul i? Nej. Der er nu. Hvad med overarmen? Ej, det skal jeg lige lukke det der. Det skal jeg lige lukke. Satan. Har jeg aldrig været på Hongkong? Nej, ved du hvad? Det skal ikke rigtig have lukket. Nej, det er ikke. Nej, vi har aldrig været så sent, som du har været der. Det må komme derover af, for jeg kan ikke lukke det lige her. Nej, jeg skal over i vindrøm. Ja, det hjælper. Nej, det er altså ikke slemt. Jeg vidste det ikke var slemt. Jeg synes, du var det. Jeg Jeg er aldrig rigtig vant til det. Nej, og nu. Okay, der kom det. Jamen, hvordan fanden kommer jeg ud af det? Okay, Det tror jeg da også. Det her, det er large. det rammer bare ind, det gør. Har du galt, det rammer? Drenge. Så er der serveret. Ej, det er en modvind, det her. Nej, for helvede, den er helt. Det er ikke meget. Nej. Det er... Jeg forventer noget mere, det må jeg nok erkende. Hvordan fanden gør man det? Det er jo ingenting i forhold til... Hvorfor har du dragt på? Det er jo Ronny, der bliver... Der er der ben i. Nej. Nej, jeg skal lige fylde til os den bare. Hvordan fanden gør man det? Jeg har bare taget den med hale. For helvede, mand. Hun er... Dobbelt øl, du har fået det, Jens. Hvor er det over for luft? Jeg synes altså godt nok ikke er slemt, den der. Nej, Det er en dårlig øl, Jens. det er ikke det, mand. Det er godt ud. Det lugter ikke særlig godt, men Jeg skal ikke pizza. Det siger vi også. Pol appetit. Nej, hvor er det slemt, mand. Ej, det er bare nede. det værste er, der er alle de der ben i. Pizza, det er ikke. De skal med. Kan man nede ben? Ja. Det kunne have været værre. Det smager skide godt. Det kommer til at sidde Jeg vidste det. og slikke det ud af benet. Er det opreklameret? Du har haft udslag før. Det er opreklameret. Jeg knækker mig, hvis jeg lugter ved at sætte. Fy for satan. Kan du ikke lige tage bare en lille bid? Nej, det er altså... Så skal du trække det sammen, og måske kan det over. Det her? Nå, du skal bare lige... Brug lige håndklædet her, ikke? Så lige en lille bid i munden. Ja. Har du ikke tænkt på, hvordan sportskarpe retten er der? Kan jeg lige trække her? Naboen har kat. Ej, den er... Så vi gerne vil Er vi der? Vi skal have en snaps også. Skål. Det er god, den her, Kenneth. Ej, det er vildt. Træk vejret gennem næsen. Med helvede til, men... Stinker, mand. Skulle der være en citron på, eller noget? Øjeblik. Jeg skal lige... Så tager jeg lige et stykke mere, og så skyller jeg snaps ned. Kan jeg nok. Nej, hvor er du syg. Det kunne du godt æde. Det der, det ligner noget af... Kan du lige åbne munden og se, om den ser... Ej, du er græsk. Hvordan skal det? Det må stå på hjemme. Bedst også spiser, men hvis der er andre, der står... Har du nok kan æde den? Jeg vil få et stykke ud af Ej, skal vi ikke dele den der? Nej, kun én af gangen. Øj, nu var du stor den der. Jeg skulle sige det. Jamen, det får du også. Jeg vil ikke have ben. Nej, men hvordan fanden er ikke så god til noget her? Du er ikke vant til at røve filet, der lugter af fisk, kan jeg se, hva'? Ej, hvor de lugter, mand. Jeg ved ikke, hvordan man gør. Jeg ikke sikker. Der er bare ikke noget med ben. Var det dig? Det kunne have været bedre. Det kunne have været bedre. Når du slår en prut ind under den anden dag, skal du lige huske. Ja. Hvordan fanden siger de sådan noget? Jeg tror ikke mine. Ja, det er det, mand. Fra daget og røv. Nej, skal jeg skal lige filmes derfra? Har du ham med? Har du ham med? Ja. Så drejer du bare lidt. Gennem næsen, Morten. Den kunne godt. Lyder den lidt, kan jeg mærke. Og hvad? Ja, jeg ved ikke, hvad den gør. Det var bare mums. Ja, men jeg prøver virkelig. Jeg forventede noget helt andet.
Er det rigtigt? Noget helt andet. Der, Nord. Men jeg vil alligevel godt have sådan en her. Du tager røven på os. Nej, jeg kan sgu ikke... Jeg må indrømme, jeg er ikke god til sådan noget. Jeg tager en øl. Ja. Her er der noget. Det er de første to. Du lige der, du ind der nu. Er der ikke nogen, der er slagt? Det er sådan lidt leveragtigt, eller hvad? Den er fin, faktisk. Den er fin. Nej, et stykke, så får Lars. Det har slet ikke samme konsistens som lever. Nej. Så den der. Hvem skal så have et lille stykke her? Jeg tænkte, at jeg skal have noget ben. Det er ikke skidt, det er tarmen, der sidder på, men det skal du ikke tage. Ej, hvor det lugter, mand. Den er rigtig god, den der. Det er meget andet. godt bryde aftaler. Gå væk, Ronny, gå væk. Er det indholdet, du har? Noget, jeg Ja. spiser på daglig bag. Det skal jeg ikke. Hvad? Han har overhovedet ikke smagt det endnu, jo. Nej, men jeg har ikke fået snaps. Jeg er snappen, jeg vil brække mig af. Føj, mand! Der er noget her. Jeg skal altså lige have en snaps til. Jeg skal have sådan en her den her gang, tror jeg. Uha. Er den ikke? Ja, skål. Held lykke. Johnny, du kan sagtens spise. Der er mange ting. Det er min. Johnny? Kan jeg gøre med lugten? Men skal I så have chili i stedet for? Og den her. Den her ser fin. Prøv at se, den er lige over. Det har jeg ikke tænkt på. Det er bare en snaps på. Hvad med det indvold her? Prøv at se. Brian, tag en lille snaps til. Det er Anders. Okay, Han er dårligt. Brian, han har det dårligt. Det er lige så klamt, som at spise en lille Det smager så godt. Nu der synes jeg, det er fest. Ja. Chief? Chili. Hvad? Chili. Jeg er chili. Man kan smage den i lang tid. Hvis man får et lille stykke ud til trommen, du rukker det hele aften. Jeg klikker mig lige på stedet, hvis jeg gør det. Prøv at se her, er du klar? Jeg er ikke så slem. Filme! Rød du en mere? Nej, det er fandme muligt. Du har måske fået smag for det. Det bliver ikke nogen tradition, Anders. Jeg er ikke sikker på det. Vi kan prøve at lukke, hvor jeg er henne. Jeg er ved på Kromærk med Gitte. Hvad er det, jeg tænkte på det? Jeg tænkte på det, når Bent nu er travlt op til... Bent, tag den hele. Der er ikke noget med en lukkeplads. Lige ved at brække mig i forvejen. Helt op. Sådan lidt fisk. Ej, hvor er det skønt. Og en lille snaps. Skal jeg drikke vand? Bent. Ja, der godt drikke vand. Det der kan du godt. Kan du tage en snaps? Det er stærkt, det der. Det er sæt med stærkt. Er vi der? Nej. Er der andre, der skal ikke? Nej, det er fandme fugle. Prøv lige først. Jeg kan se, at man dør. Kæmper man ned og brække sig. Det er den vej, ikke? Jeg så siden dig i stedet. Smagte det mere. Vi smagte lidt hen af Rød Aalborg. Et varmt Rød Aalborg, vil jeg sige. Hvordan kan man det? Kan man sige. Nu behøver jeg. Det er jo bare fisk. Smagte det 2 gange, nu behøver jeg heller ikke mere. Du behøver ikke mere nu, ja. Vi har altså stadigvæk næsten en hel dåse. Ja, vi skal da spise. Du er velkommen. Du er Det er klar, hvor velkommen. sundt det er. Ja, det findes 2 gange. Hvis man spiser 2 hele fisk, så behøver man aldrig mere at spise fiskeolie i sit liv. Kan du prøve? Jeg skal lige over. Du er også lure på, det kan godt lide. Er der andre? Det er ikke så slemt. Der er et lille stykke. Jeg vil godt det, hvordan smager. Ja. Så har du gjort Ja, det. det må du gerne. Det må du gerne. Den der ser altså fin ud. Jeg har lyst til at gøre det, men jeg ved bare, at jeg knækker mig lige med det samme. Det er lidt med halen, tror jeg faktisk. Hey, med hale, ja. Ja, med hale. Ej, jeg synes, du har den der grønne konsistens. Jeg vil sige, jeg står ikke i kø for at komme op på en mere. Træk vejret gennem næsen.
tog det en til. Hvorfor kommer der fluer op af æsken? Johnny, tag nu et stykke, Johnny. Satan, mand. Det er ikke for det overstået. Det smager ikke så slemt, som det lugter. Prøv at høre. Prøv at høre her, Brian. Brian. Jeg er glad for, at jeg ikke skal bøves. Hvis jeg skal Brian, hvis jeg skal smage din chili, så skal du smage mine safter. Det må være rimeligt. Nej, det er forkert. Nå så, Brian. Den kunne måske misforstås, den der. Jo, kom nu. Hvad må du gøre? Hvis jeg skal smage din chili. Kom nu. Bare shot. Så skal du smage. Det er da roligt. Du bare spørge Bent, om han ikke skal smage en chili. Hvordan tror jeg, det kommer til at lugte lidt? Et shot med surstrømningssafter. Kan du lige dreje kameraet, så Brian lige kan komme med her? Jeg var ikke sådan helt sikker på. Den er velserveret fra Bent nu. Ja, så må Kenneth det. Kendte du også med? Ja, kendte du også med? Nej, hold nu køre. Jo, så gør vi alle tre. Nej, vi gør sgu da ikke. Jo, det gør vi. Det er lortigt. Nej, kom nu, Kenneth, for helvede. Kenneth for salen. Kenneth for salen. Jo, det skal jeg. Skal det være? Hvorfor du handsker på? Kom, der er en til drengene hver. Jo, kom. I skal lade være med at tænke på det værd. Lad være med at lugte til det. Lad være med at tænke på det, når det lugter. Det er bare nede med lort. Det er chili-snaps, så alt muligt. Det kan ikke være rigtigt, det der. Kom. Ja, I bliver nødt til det jo. Ja, kom så. Ja, hvem har den sidst? Den er der. Står der. Nej, den er der. Så er det. Vi skal bare lige herover, så vi kan finde den. Skal I have en snaps til? Kender har taget den. Kender har taget den. Brian? Ja. Jeg synes, at jeg er helt humanitær årsager bliver nødt til at advare mod jer, når vi kommer frem på et diskotek. Tænk, hvis der er nogen, der kysser jer. Ja, det kommer ikke. Du savner, Brian. Der er rotalon. Øj, hvor er det ulækkert, mand. Det er det værste. Det er Hvor er der ingen, der har knækket sig nu? Og nu har jeg drukket lilla mælk. Vi mangler Miki. Hvis jeg gør det, så knækker jeg mig. Det er i hvert fald ikke noget. Jeg skal nok tage over på kameraet. Jeg knækker mig, så jeg gør det. Over til far. Få en lille en. Jeg knækker mig lige på stedet. Jeg har lyst til at gøre det, men jeg ved bare, at jeg knækker mig så ulækkert. Miki, det er nu. Snaps smager bare ingenting. Det går hurtigt. Og det er ingenting. Det hjælper faktisk, at du tager på handsker på. Det er slet ikke så slemt. Fanger med. Det skal bare ud i jeres græsband, skal jeg stå der og høre om. Jeg kan se, at Bent han har skåret nu. For det overstået. Alle har gjort det. Presset hviler på dig nu, Miki. Har du også gjort det? Hvis Johnny gør det, så gør jeg det også. Jo, Johnny. Så kan du ikke. Hvor er du hen? Så kan du ikke. Johnny, så kan du ikke. Kom nu, Johnny, hvis du ikke æder den der, så finder jeg den stærkeste chili, vi har taget med. Prøv at høre, det er Carolina Reaper eller den der lille fisk. Styr du? Eller også Kenneth. Ellers skal vi... Er det bedre? Ja. Jeg knækker mig lige på stedet. Jeg er ved at knække mig. Hvis du knækker dig, så knækker jeg mig også til lov. Det smager bedre, end det lugter. Så jeg kan også godt knække mig lidt. Ja, jeg kan. Bare som søn, kom. Ja, så må vi starte med en shot. Ja. En snaps, og så er vi i gang. Prøv at høre her, Ronny. Du er altid så rapkæfte. Prøv at de der snaps der, de er ikke så slemme. Har Johnny, eller hvad hedder det? Har Ronny ikke taget? Har Ronny ikke taget? Har Ronny ikke fået shot? Så kom. Nej, ikke det. Ej, Ronny, det så jeg heller ikke. Har du bare stået og gemt derovre ved gyngestativet? Ronny, han er jo Det kan godt. Det er jo ren vare. Det er jo ikke... Det er jo en delikatesse i andre lande. Ja, det er svensk fisk, når det er bedst. Nej, jeg tror ikke, den har været forbi i Sverige. Eller også har den været forbi i Sverige lidt for mange gange. Det er nærmere noget, der har været oppe i en indtang. Det er meget tilbage.
Træk det nu. Når det var os. Ja, det er lige så. Du trækker Tony med. Ikke klar, så du skal med. Ja, så lukker vi bare. Bare husk, at det lukker altså ikke. Det lukker. Jeg laver en træk. Jeg skal ikke gøre det. Hvad var det? Kommer det Arsenal, der tager 2-0? Hvad? Filmer den? Yes. Er der rød, ikke? Jeg har kold øl sagt. Den tæller i hvert fald minutter og sekunder. Så er det nu. Nej. Nej, det tror jeg ikke. Jeg lover, hvis du knækker jeg i morgen. Bare tænk på... Jeg er heller ikke god til folk, der knækker sig. Nej, det kan ikke gå helt. Det er bare et stykke fisk. Første knækker, så Kom knækker så. det, Ja. Yep. Sådan, så gør vi. Lad være med at trække vejret. Lad være med at trække vejret. Nogensinde igen. Det er udmærket. Bent, hæld du bare en lille snaps op også. Kan han have en snaps op? Ja, til mig her. Og en snaps. Væk. Nok eller gemt sådan. Og jeg har øl til her også. Det er sådan, jeg skynder ned med. Det hjælper. Ja, du kan da piffe den lidt op med Oscar, står. Se, nu er den væk. Nu kan du ikke lukke Det den. hjælper. Ned med den der. Så lidt fiskvand i. Kom noget snart. Nej, det var ikke snaps, det var fiskevand, det der. Undskyld. Giv mig en mere. Nej. Der kommer en dåse. Mikkel, Udmærket. skal du have en til øl? Giv noget snaps mere. Hvad med det der fiskejuice der? Der kommer jo ikke noget. Jo. Vent, du også kaste op. Nej. Hvem skal jeg så? Snaps jo. Så sæt dig op i gyngen, så Ej, var der mange fluer. Det kan man sgu ikke... det kan man godt forstå, der er fluer. Der kommer en her, der gerne vil have en lille shot. Jo, jo op. Det er på med ja-hatten. Om nu står Det er faktisk over for fan. Ja, Bare med skål. Kan du godt lige tage en spis med mig? Remis, det er nogensinde at smage. Det må jeg godt prøve. Det kommer ikke til at ske igen. Hvis der er kartofler og løg på. så skal Bent bare stå der alene med sin lille snaps. Nej, det kan ikke være rigtigt. Det kan man da ikke være bekendt. Ronny, det er din tur. Jeg har været der. Nej, det har du så slet Ja, ikke. det har jeg ikke set. Det har jeg ikke set. Jeg tror, at din søn skal have en med. Ja, en mere. Det er nok en god idé. Jeg har været for 2 minutter siden. Så slemt var det altså ikke. Det smager ikke særlig godt. Nej, det gør det ikke. De sidder lige i... Kæft, der er fornøjelsen af sit afsnit. Sådan en lille op. Den er ikke stor! Så stor en tager jeg. Nej, det er meget lille. Stor, det er en lille. Det er en børne. Altså godt, der bakker jeg sgu med. Ej, det er da bare sådan en lille fiskeguffer der. Ja, så skal Godt det nok være en stor mindre. finger, du har. Så tag en med skin. Er vi der, Kenneth? Er der rundt ring? Yes. Hvis du vikler den rundt omkring, så kan du godt tage den. Kommer du det ind i munden på mig, fordi jeg skal ikke selv have fingrene i. Der er nogle af de der Er du klar? far gør. Nej, og det skal jeg vise dig med mine fingre. Ja, vent lidt. Ja, du skal jo have den med. Nej, hvor er det Hold nu. Det er fisk. Fisk! Hvordan kender jeg jo kameraet? Mikke, han har det ikke så godt. Han er meget omega-3. Ja, der er rigtig meget omega-3. Og Ja, du, spise det. du behøver slet ikke vitaminpille i aften. Skal jeg hule? Og det var bare lækkerier bagefter. Du har prøvet det, der er værre ved det. Åh, mand, når der har været sammen med Bent så mange år, det vil da være peanuts. Det er jo ingenting, det der. Helt andet. F. Hvor skal du hen med det? Fedt, brugspanden ind i aftenmiljøet der. Nej, det lugter altså ikke. Jeg ved, det smager det, man spiser. Men tager du lige skinnet og slutter af med? Bare lige for en god undskyld. Så skal jeg også have en shot til. Jeg vil gerne servere shottet. Rød bordet. Bare tag den der. Bare tag den. Nej, jeg kan ikke lide ben. Hvorfor tager du ikke en væk? Der er jo ikke noget på. Kom nu en hel ind, Jamen, jeg kan ikke lide ben, så brækker jeg mig.
Så, men fiskesovs, det er en ting. Også til i morgen. Ja, til i morgen. Jeg skal derhen i køleskabet. Lige til morgenægget. Det var noget, du kommer hjem til konen, og Så er det sket. vildelsesringen stadig lugter af fremme fisk. Ja. Skal vi have en hver? Det er meget, hvor meget du skruer. Nej, jeg filmer. Jamen, filmer den? Ja, ja. Nå, Johnny, kom så. Den anden først. Den anden først. Ja, ja. Fiskevand. Jeg troede, når jeg Det lugter, mand. Hold da op. Brian, kom. Ja, ikke mere, jeg kan ikke mere. Mette, hvor skal du hen? Et i køleskabet. Tag den her med. Få lidt to go. bare ringe efter kloakkerammer. Jeg har aldrig. Det er det, man har i tænderne bag. Det der skin der, man ikke lige kan få ud. Ej, det er fluer, de giver sådan en delikat smag. Det skulle ikke være. Nej. Godt gjort, Ben.